Velkommen til tips og gode råd til din nye pavillon. Husk, at det er bedst at montere i stille vejr. Inden du starter, er det en god idé at pakke det hele ud for at få et godt overblik. Start med at tilpasse begge vandnæsens ender med nedstryger, så de inklusiv samlere udgør 1200 mm, 1400 mm eller 1600 mm indvendigt, som de andre sider, alt efter hvilken model du har. Saml de 4 vandnæser på din sokkel og hæft dem eventuelt med en skrue på hver side af samlerne. Husk at fuge efter. Find den side på vandnæsen, hvor du ønsker din dør, og marker den med et kryds. Afmonter glaslister og beskyttelsesbeslag på elementerne. Det er vigtigt, at du holder styr på dine glaslister, så de bliver monteret samme sted. Giv dem eventuelt et nummer. Mål ind for hjørnerne på vandnæsen til elementet. Det er vigtigt, at det er ens i begge sider. Cirka 9 mm. Bor derefter for i bunden af elementet. Bor 4 huller og hæft fast med tilsvarende skruer til din sokkel. Husk, at skrueafstanden skal være minimum 15 cm for svejst samling. Tag alle hjørnestolper og skær dem i begge ender. Tag derefter dine 16 stykker jern og skub 2 styk ind i hver hjørnestolpe. Vær sikker på, at dit jern kører i den rigtige rille. Kontroller derefter, at jernet ikke stikker ud i nogle af enderne. Fastgør dernæst jernet med en 20 mm selvskærende skrue. Luk bunden på hjørnestolperne med fugemasse. Tag en hjørnestolpe og fastgør den med skruesvingen på det opsatte element. Bor derefter med et 4 mm bor midt i elementet og ud i hjørnestolpen. Brug 55 mm skruer. Der er nu klar til næste element, som er med i vinduesåbningen. Placer den på vandnæsen og fasthold den til hjørnestolpen med skruetvingen. Bor og skru som i det forrige element, dog ikke i bunden. Du kan nu fortsætte hele vejen rundt, til du kommer til døren. Døren monteres med 4 styk 70 mm skruer i hver side. Du skal bruge et 4 mm bor. Husk at skrue nøglerne af karmen. Nu skal alle elementer være monteret med 1 skrue i midten og døren med 4 i hver side. Du skal nu skrue alle elementer færdige i bunden. Husk at centrere dem på vandnæsen, inden du skruer. Alle elementer skal skrues som det første element. Nu færdigbores alle elementerne i siderne, for oven og for neden. Du skal bore 15 cm for svejst samling. Skruerne monteres kun for neden. Find ud af, hvor du ønsker dit nedløb, og start der med den tagrende, som har et tudstykke. Husk, at du ikke må placere dem ved vinduesåbningen. Skub nu tagrenderne sammen oven på elementerne og skru i de 2 yderste huller i tagrenderne. Husk 3 mm fuge imellem tagrenderne. Start nu ved døren. Tjek, at tagrenderne ligger midt på elementet sidevejs, og at den lille indvendige kant på tagrenden ligger helt ud mod elementet. Nu skal du bore op i tagrenden med et 4 mm bor. Skru fast med 70 mm skruer. Der skal 3 skruer i hver tagrende. De 2 yderste skal sættes minimum 25 cm ind fra yderkant element. Når tagrenden ved døren er skruet fast op igennem elementet, fortsætter du rundt og fastgør hver anden. Når dette er sket, skal du skrue elementerne færdigt i toppen. Dette foregår som de forrige ved hjælp af skruetvingen og 55 mm skruer. Derefter skal du fuge tagrende nede i med vores 3M fugemasse. Husk at bruge rigeligt. Tag
Tag nu din mellemrykning og læg den midt på gulvet. Drej den rundt, så hullerne ligger ud mod hjørnerne. Læg nu dine spær ud for hver hjørnestolpe med spidsen ind mod midten. Vælg 2 spær over for hinanden og monter dem på rykningen og derefter i bunden. Nu står de af sig selv, og det er muligt at montere et spær ad gangen. Når alle spærrene er lagt op, kontrolleres der, at alle spærrene flugter diagonalt. Derefter kan de spændes helt. Du skal nu have fuget alle skruerne i bunden af elementerne og have lagt glasklodserne ud. Glasset kan nu monteres. Brug en gummihammer til listerne. Det er vigtigt, at du klodser glasset op i alle 4 hjørner. Vi skal nu have monteret polypladerne i taget. Det foregår ud fra en vinkelstige. Husk at passe på glasset og at montere bundlisterne med silikone. Stil dig mellem 2 spær og afmonter en glasliste i hver. Tag en polyplade og skub den op mellem 2 spær, til den ikke kan komme længere. Tjek, at der er lige meget luft til spærrene i begge sider, og skru da den lille hvide monteringsklods fast i bunden i begge sider. Derefter fastgøres glaslisterne i bunden. Fortsæt hele vejen rundt på denne måde. Listerne skal nu klikkes på. Dette foregår ved hjælp af en gummihammer. Hvis du ikke kan nå toppen, kan man stå i bunden af tagrenden og hvile knæene på spærrene. Vær sikker på, at det er sikkerhedsmæssigt forsvarligt. Når alle listerne er monteret, tjek da, at spærrene er lige. Hvis ikke, så tilpas med en gummihammer. Fug rundt om spærrene i toppen, og til sidst fuger du toppen på. Tag underrykningen og en 20 mm selvskærende skrue samt en hvid plastikprop. Monter den direkte op i center af mellemrykningen. Nu skal du have hjørnekapslerne på tagrenden. Det foregår ved, at du tager papiret af klistermærkerne på kapslerne og giver dem 2 striber silikone og klikker dem på hele vejen rundt. Nu mangler du kun nedløbet. Skub din nedløbstud på nedløbet. Hold den ned mod vandnæsen og mål længden for oven. Du monterer den derefter med en 20 mm selvskærende skrue plus hvid plastikprop fra indvendig i bøjningen og ned i vandnæsen. Din pavillon er nu monteret. Vi gør opmærksom på, at du har justeringsmuligheder i døren, hvis dette er nødvendigt. Top- og bundblik kan justeres ud og ind ved at løsne stjerneskruerne. Den åbne dør kan justeres i stanglåsen. Der sidder 2 excentriske umbraco-skruer. Alle hængsler kan justeres via et umbraco-sæt og en 10'er fastnøgle. God fornøjelse med den nye pavillon.